Hej så, og velkommen til dette Journey Map. Dette Journey Map er lavet til vores filmaften, da H.C. Andersen Festivalen kom til byen. Det vi vil prøve at gøre med denne her Journey Map, er at forklare de forskellige steps til, hvordan vi kan få vores kunde til vores filmaften. Først har vi kunden. Kunden er nødt til at blive opmærksom på, at der er en H.C. Andersen Filmfestival. Dette kan ske på følgende måder. 1. Han kan fx få en flyer fra en person, han måske kunne møde på en gåtur i byen eller andre steder. 2. Han kunne sidde foran sin computer. Det kunne fx være en reklame, en pop-up eller bare ren interesse. Den tredje mulighed, det kunne være, at han på sin smartphone sad på Facebook eller andre sociale medier og bliver opmærksom på H.C. Andersen Festivalen og forhåbentlig får interesse. Da ugen så kommer, hvor H.C. Andersen Festivalen skal finde sted, skal vores kunde selvfølgelig kunne finde ud til H.C. Andersen Festivalen, og der er forskellige transportmuligheder. Hvis han fx bor langt væk fra byen, så kunne han tage sin bil, og hvis han bor tæt på byen, måske helt inde ved byen, kan han tage cykle eller ligefrem gå. Der er selvfølgelig også altså mulighed ved offentlig transport. Nu er vores kunde ved H.C. Andersen Festival. Ved H.C. Andersen Festivalen skal vi selvfølgelig prøve at se, om vi kan gøre opmærksom på, at vi har en filmaften, hvor vi vil vise vores dejlige film. Dette kan fx ske ved, at han igen får en flyer. Måske ser det i programmet på H.C. Andersen Filmfestivalen og forhåbentlig bliver interesseret. Når han så har fået informationer om vores filmfestival og forhåbentlig er blevet interesseret, så skal han finde ud af, hvad for en dag det er på og hvor det er henne. Forhåbentlig vil det være på samme dag, så han kan komme derhen så hurtigt som muligt til den tid, det nu er afsat til. Hvis det er en anden dag, så må vi håbe, at han kommer igen til vores filmaften. Når han så har fundet vej, og endelig har set vores film, som han forhåbentlig synes var fantastiske, har vi en ny, forbedret, glad kunde. Dette er enden på vores Journey Map, og forhåbentlig får vi det, vi vil opnå med det. Tak for det.